Når du sætter dig ned for at meditere, så er der 2 ting, du skal være opmærksom på. Den ene, det er, at når du mediterer, så skal din rygsøjle være rank. Altså vigtigt, når du mediterer, at du ikke sidder sådan og falder hen, men at du retter dig en lille smule op og sidder med rank rygsøjle. Den anden ting, der er vigtigt, det er, at du sidder behageligt, og du sidder afslappet, og du sidder uanstrengt. Så det betyder, at du må altså ikke blive så stiv, så du sidder og spænder. Du skal sidde behageligt og afslappet og uanstrengt. Og når du så sidder her, så kan du placere dine hænder. Du skal placere dem på en måde, der virker behagelig for dig. Nogle har lyst til at sidde sådan, nogle har lyst til at sidde sådan, nogle har lyst til at sidde sådan. Og ellers så kan jeg anbefale dig, at du sidder med venstre hånd nederst, højre hånd øverst, sådan her, og lægger dine hænder i skødet. Så lukker du dine øjne nu, for at starte på din meditation. Og så tager du først og trækker vejret ind, og ånder ud igen, igennem næsen. Nu laver vi en øvelse, der hedder Kumbhak. Det betyder, at man holder luften inden. Den øvelse, den skal du kun lave, hvis du ikke lider af for højt blodtryk eller nogen som helst kardiovaskulære sygdomme. Hvis du gør det, så springer du bare den over. Ellers så trækker du nu vejret ind. Og så holder du vejret ind et øjeblik. Og der skal du sidde så længe, at det virker helt uanstrengt og behageligt for dig. Det hjælper dit indre åndedræt. Så en ting er at få luften ned i lungerne. En anden ting er at få ilten fra blodet over i din krop. Det er det indre åndedræt og få lungen over i blodet. Så det indre åndedræt, det styrker du, når du holder vejret. Så når du sidder og holder vejret, så skal det være uanstrengt og behageligt. Og så bare hold det lige så længe, at det stadigvæk er behageligt. Lige så snart du føler, at det ikke er behageligt længere, så ånder du ud. Og så trækker du vejret normalt, så din vejrtrækning vender tilbage til normal. Sidder du roligt med lukkede øjne og mærker din krop. Mærk effekten af øvelserne i kroppen, og mærk effekten af vejrtrækningen i din krop. Den vigtigste instruktion nu, når du skal meditere, det er: slap af i din krop. Jo mere din krop slapper af, jo mere vil dit sind følge efter. Mens du så sidder her, så kan du lige bruge 5 minutter på at scanne din krop nedefra og op. Og så sidder og mærke din krop, og mærke effekten af øvelserne, og mærke effekten af vejrtrækningen i din krop. Så det kan være en meget nem og lille meditation, som du kan begynde at øve dig på. Hvis du gerne vil gå dybere i det her emne og vide mere om meditation, så vil jeg anbefale dig, at du kigger på markedet. Der er rigtig mange forskellige kvalificerede bøger med CD'er i, hvor du kan lære at meditere. Og i sidste ende, hvis emnet interesserer dig, så du vil gå rigtig meget dybere i det, så synes jeg, du skal finde dig en kvalificeret instruktør, og så komme på et kursus og lære det rigtigt. Så held og lykke med meditationen.